Værsgo. 9 forskellige Fun Light. Hele Danmarks læskedrik. Min mor siger, Fun er bedst, fordi der er så få kalorier i. Min far siger, Fun er god økonomi, men jeg tager Fun, fordi Fun kan jeg lide. For uden Fun Light kan du nu også få Fun sukkersødet i små flasker.